Så er vi klar til det årlige hundederby. Med den sorte satan til højre og det grå svin til venstre. Værsgo! Den sorte er helt forvirret. Hvad fuck laver du? Tager helt den forkerte bane for start. Skøn. Her, du får lige noget starthjælp. Der, der. Spis. Kraftedeme. Oha, jeg tror den grå ligger et godt stykke foran. Kan du ikke mere? Har du givet op? Ja, det er jo spændende. Fuck, jeg troede kraftedeme var hurtigere. Det her, det kommer da til at tage en evighed. Der er stadig 2 meter fucking på dig. Nå. Hvis der er nogen, der vil have en langsom spisende hund, så må jeg sgu bare lige skrive for... Det her, det er forfærdeligt. I var kraftedeme med meget bedre sidste år. Det her, det er til grinehunden. Det er sgu for tavt. Det var engang en publikumsport. Hvad fanden er det her? Det ser ud som, I nyder det. Det tror jeg sgu, I gør. Spis for helvede. Spis! Den grå i front! Eller den sorte, der får klar op. Har du givet op? Kaster du pels? Det er godt, så godt scrummy. Godt, du vil lige hjælpe Leica en gang, du kan ikke finde ud af det. Start for enden, så. Ja, ja. Og så kan du lukke mere. Nå, skal vi se, hvem vi har en vinder. Grå svin, tillykke. Jeg tror, du har vundet. Tillykke. Hvad synes du om sporten? Smager den godt? God sport? Skide godt.